Jeg vil hellere dø i forsøget på at skabe noget, som er ekstraordinært, end jeg vil dø i, i et helt, helt almindeligt, røvkedeligt øh, liv, hvor jeg har sagt nej til alle de farlige ting. Ej, men Det er lang tid siden, jeg har lavet en video. Det er en måneds tid siden, jeg lavede den sidste video her. Øhm, og det er der flere grunde til. For det værste har vi har fucking travlt med at lave Saxis og Capino her i januar måned. Det er Capino især Buller der er ud af og øh, der kommer rigtig mange brugere til. Og øh, vi har rigtig mange idéer og ting, vi gerne vil lave og sådan noget. Så, så det er super fedt. Øh, men en anden grund er også, at det er ret tungt at lave de her videoer forstå på den måde At det er nogle, ligesom, det er nogle store emner vi tager op og, øh, og, det betyder også at jeg ligesom mentalt skal være klar til at lave de her videoer Og hvis jeg er mega træt og stresset og sådan noget, Og har haft nogle hårde dage og jeg har jo også et barn Så nogle gange har jeg ikke sovet særlig godt om natten og sådan noget, Så dur det ikke at jeg sætter mig og laver sådan en video Fordi så, altså, så kan jeg ikke tænke Øh, så, så i dag der føler jeg mig sådan rimelig frisk Så nu tager vi det lige op Og jeg følger op på min sidste video Og de kommentarer der er kommet Tak i øvrigt for de rigtig fine kommentarer der er kommet på den video Det er virkelig fedt at se den opbakning der er Til de her øh, videoer Fordi jeg kan selv sådan blive lidt i tvivl om er det, er det for langhåret Og sådan esoterisk og i skyerne sådan, øh, men, men det virker til at folk lige synes det er super fedt Så det er jo faktisk øh, virkelig positivt det, det er jeg rigtig rigtig glad for Øh, fordi at det her Det er sådan nogle ting som jeg kan gå og tænke over selv Det har jeg egentlig altid gjort øh, Prøv at tænke meget over sådan De her grundlæggende aspekter af livet og, øh, og nogle gange kan jeg prøve At snakke med folk om det Og, og så er de sådan lidt øh, Ja det bliver sgu lidt lange hården. Niels øh. Så jeg synes det er super fedt At, øh, at I øh, Har lyst til at snakke om det Så hvis vi lige skal prøve at kigge på de kommentarer Som der er kommet her Så kan jeg lige prøve her og skrumpe mig selv ned i hjørnet her engang. Så vi kan se min video. Og de kommentarer, der kommer kommet ned under her. Kan vi se kommentarerne? Det jeg kan godt være, at vi lige skal skrumpe mig lidt mere ned her. Sådan. Så kan vi læse kommentarerne i deres fulde længde. Sådan. Godt. Så så har vi første kommentar her fra Gustav Pedersen. Han skriver... Jeg husker, at jeg i 3.G skulle lave den største skriftlige opgave på gymnasiet. Det var en stor udfordring for mig, fordi jeg aldrig nogensinde havde skrevet en så stor opgave før. Det var ren kaos. Jeg husker, da jeg satte mig ved skrivebordet og skulle til at finde ud af, hvordan jeg skulle skrive, skrue den her opgave sammen. Jeg havde intet overblik, og alt var uoverskueligt for mig, men efter noget tid fik jeg endelig taget mig sammen. Jeg bestilte en mentor, som skulle hjælpe mig med at forstå, hvordan man skriver en stor opgave. Derefter gik jeg ned på det lokale bibliotek for at finde de kilder, som var mest relevante for min opgave. Dernæst begyndte jeg at nærstudere de kilder, som jeg havde lånt, skrev noter, omformulerede noterne til ordentlige sætninger, og sætningerne blev til afsnit. Til sidst, efter en del rettelser og gennemlæsning, havde jeg fået færdigskrevet den store opgave. Da jeg afleverede opgaven, blev jeg helt overrasket over min egen præstation, og jeg sad tilbage med en kæmpe tilfredsstillelse, for nu er opgaven gået fra at være ren kæres til fuldstændig orden. Det her, Gustav, det synes jeg er et klasse eksempel på det, jeg prøvede på at sige i min sidste video. Det er sådan meget jordnært og meget lavpraktisk eksempel på at omdanne noget kaos til noget orden. Og det, som jeg synes, der er så fedt her, det er flere ting. For det første så kan jeg så Det skrev jeg også til dig Jeg kan så godt genkende den der følelse Af at man står med en opgave Som føles fuldstændig uoverskuelig Man ved ikke engang hvor man skal starte henne Det er umuligt at få et overblik over Alle de her ting du skal tage i gang med Men så går man alligevel i gang Starter i et hjørne et eller andet sted Men ligesom når du skal samle et puslespil, siger man okay kan jeg finde hjørnebrækkerne i hvert fald. Så kan jeg lægge dem, så ved jeg ligesom hvor rammen er omkring mit puslespil her, ikke? og så kan jeg begynde at prøve at bygge, så kan jeg måske finde kanterne, og så kan jeg prøve at bygge ind af derfra. Ikke? Det føles lidt på samme måde, når man står med sin, enten en stor skoleopgave, eller man skal lave en virksomhed for eksempel. Det er også meget samme følelse, man kan stå med i starten og tænke, jeg aner slet ikke, hvor jeg skal starte hen. Jeg aner intet om at lave virksomheder. Øh, hvordan fanden skal jeg komme i gang, når jeg ikke ved noget som helst, ikke også? Og den her metode, som du også lidt outliner her med at gå sådan metodisk til værk og sige, okay, for det første, så fik du en mentor. Det tror jeg er super vigtigt. Søg noget viden hos andre mennesker, som ved, hvordan man gør, som har gjort det før, øh, eller nogle af dine netværk, som du kender, som kan hjælpe dig, som har noget erfaring, for dem til at pege dig i en retning. Og så har du gået på biblioteket og har fundet nogle forskellige kilder og så har du læst op og så har du slået ord op og skrevet ting ned og og og, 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 og sådan prøvet at konkretisere og det har jeg også selv det har jeg også selv gjort i, i hele den her proces som de her videoer også er en del af hvor jeg sådan prøver at finde ud af hvad fanden hvad er min livsfilosofi egentlig og prøve at komme sådan til bunds i det frem for bare sådan at gå og sådan lidt løst tænke over det fra dag til dag øh, der har jeg også i perioder sat mig ned og skrevet ned Prøv at formulere min livsfilosofi. Fordi det, som der sker, når du skriver ting ned, det er, at du ligesom, i stedet for at du skal holde alle tankerne i hovedet på en gang, og skulle overskue dem, så når du får dem ud på papir, så kan du sætte dig og læse det igennem, og så se alle dine tanker foran dig. Så kræver det ikke noget hjernekapacitet at have alle de her tanker, og prøve at få et overblik over dem, fordi nu har du skrevet dem ned, så nu skal du ikke holde dem op i hovedet på samme tid. Øh og det, og, det, og det kan gøre, når du tænker over sådan nogle komplicerede ting, øh, så kan det bare gøre det meget nemmere for dig at se, hvor er der noget, jeg ikke forstår for eksempel, som i dit tilfælde her. Hvis du går ned og læser op på noget, Og så har du prøver at skrive ned. Jeg føler nu har jeg en forståelse af det her emne, som jeg har læst noget om. Nu sætter jeg mig ned og skriver, hvad min forståelse er af det her emne. Øh, det kan være en enorm god øvelse, for at du så bagefter kan gå tilbage og læse det, du har skrevet, og så se, øh, hvor er der ting, som jeg faktisk ikke forstår 100%. Ting, som jeg ikke kan forklare, eller jeg har lavet nogle forklaringer, som ikke giver mening her, eller jeg har skrevet to ting, som modsiger hinanden, for eksempel. Det kan du overskue, så snart du har skrevet det ned på tekst. Det er svært at overskue, når man sidder med tingene op i hovedet. Så det er en rigtig god måde. Og, og omdanne kaos til orden Og skrive ting ned faktisk Og så kigge på det du har skrevet Og så sige okay er der noget her jeg måske skal læse yderligere op på Eller prøve at definere lidt bedre Eller prøve at forstå lidt bedre Så super super fint eksempel på Hvordan man kan omdanne øh, kaos til orden øh, Og i øvrigt Hele det her med at gå i skole Og lære ting det her med at lære noget, hvor du kan stå over for det til at starte med, ligesom når du skal lave en virksomhed, og føle, at det er fuldstændig uigennemskueligt, og du aner ingenting, og du aner slet ikke, hvor du skal starte henne, og så du alligevel begynder at lægge nogle af de her pudsesidsbrikker, og kan se, okay, nu forstår jeg faktisk en lille smule. Nu har jeg faktisk fundet hjørnerne i pudsespillet. Så nu har jeg noget, jeg kan bygge videre på. Den følelse, synes jeg, er noget af det bedste i hele verden. Og jeg tror, det føles så godt netop, fordi det er sådan en helt grundlæggende funktion, som vi mennesker har. Det, det er. Det er. Øh, det læner sig op af at være noget, som man kan kalde for, for mening med livet på en eller anden måde det her med at omdanne kæreste til orden. Fordi vi gør det i alle aspekter af vores liv, og det føles sindssygt rart, når man har taget noget kærlighed og omdannet til orden. Så har vi Nick Nørgaard. Hej Niels. Hej Nick. Fedt med din nye form for videoer. Det er jeg super glad for, at du synes. Først mit svar kort. Et år siden gik jeg fra min kæreste gennem længere tid. Jeg var helt klar til at gå fra hende, men wow, hvor påvirker det her med kaos en på mange niveauer. Jeg har studeret selvudvikling i 8 år nu og tænkte, at det skulle jeg nok klare nemt. Det blev dog ikke så nemt, og for mig fik jeg først ro, skorstræk en følelse af orden, da jeg fandt min nye kæreste. Synes godt om din vinkel af konceptet, som kan ses på så mange måder, tror jeg, der skal stå. Personligt ser jeg kaos og orden som en form for naturlov. Uanset hvad, kan du ikke undgå kaos i dit liv, men du kan arbejde på at blive stærkere i at modstå det, som kan følge med i det kaos, der kommer. <coughs> Sorry. Derfor er det så vigtigt at undgå kaos. Nej, derfor er det så vigtigt ikke at undgå kaos, men bruge det som en træningsbane til den virkelige kamp mod dragen, miste en nær person eller andet. Tænk også, at det er derfor, at historier om helte er så spændende, da de tager kampen op mod den største form for kaos. Om alle mennesker søger bevidst mod kaos, kan vi måske have delt meninger om. Men igen, spændende at høre dit syn på det, og ser frem til næste video. Hold da op. Tusind tak, Nick. Du får sgu lige et like og et hjerte på den kommentar. Øh, og jeg tager lige en kop kaffe, fordi jeg har et eller andet i min hals. Corona nej forhåbentlig ikke Nick det her er endnu et super super godt eksempel på det som jeg prøvede at formulere I sidste video øh, Det sagde jeg jo også det her med Det kan være når din kæreste går fra dig Det, her, det er det så dig der er gået fra din kæreste øh. Hvilket jo den omvendte situation, men jo lige så kaotisk i virkeligheden, og det kan, nogle gange kan man måske også blive overrasket over, hvordan det egentlig er, ikke at have en kæreste, når man går fra en kæreste. Det kan godt være, at det ikke var den rigtige kæreste, man var sammen med, og derfor var det den rigtige beslutning. Men som du også lidt beskriver her, så havde du ikke forventet niveauet af kæreste, som du blev kastet ud i, sådan rent følelsesmæssigt, og du finder det først igen, når du finder en ny kæreste. Øh, og det tror jeg faktisk tit, at vi sådan kan undervurdere det der med, at jeg kan godt sidde i et forhold, og måske tænke åh, det er jeg sgu lidt træt af det her, øh, lad os stoppe det, og så lige når man har stoppet det, så har man den der følelse af, wow, hold da op, jeg fik faktisk en hel masse ting, fra det her forhold, som jeg nu ikke har længere, øh, og det kan være enormt kaotisk, at ligesom blive kastet ud i det. Øh, så super fint eksempel også, jeg synes det er rigtig interessant, det du skriver, øh, hernede med, at du ser det som en eller anden form for naturlov. Det gør jeg også. Øh, du kan ikke undgå det, men man kan arbejde på at blive stærkere til at modstå det, der følger med kaos, helt sikkert. Øh, og derfor er det vigtigt ikke at undgå det. Og så skriver du som, men om man direkte søger det, eller om alle mennesker direkte søger det, det kan vi have delte meninger om. Øh, det tror jeg til dels, du har ret i. Altså, og i hvert fald bevidst. Jeg tror ikke, det er alle mennesker, der bevidst søger kaos. Men ubevidst tror jeg. Øh, og det kan godt være, at vi har delt mening om det. Og det er jo fint, det må vi jo gerne have. Øh. Men jeg tror, at vi ubevidst søger en lille smule kaos i vores liv altid. Vi kalder det bare noget andet. Vi kalder det, at der skal ske noget nyt. Eller vi trænger til forandring, eller... Øh, eller at vi synes noget er spændende Eller øh, Vi føler vi har brug for at udvikle os Eller vi vil gerne lære noget nyt <coughs> Altså der er jo ikke nogen mennesker som bare sidder derhjemme Og laver det samme Hver evig eneste dag øh, Og aldrig gør noget nyt Og alt hvad der er nyt Alt hvad der er ukendt det er jo sådan set kaos i en eller anden form Så det, det er det jeg mener med at vi alle sammen søger det Vi har brug for det på en eller anden måde At der sker noget nyt Om så er det bare at vi ser En ny film som vi aldrig har set før Du ved Altså det kan være meget meget små ting Og det kan være meget lille grad af kaos men, men jeg tror vi som mennesker Søger at der sker noget nyt Hele tiden Øh, fordi hvis der ikke sker noget nyt, så keder vi os helt vildt meget, og så føler vi sådan, at vores liv ikke giver nogen mening, og der sker aldrig noget, og øh, sådan nogle ting. Ikke? Det, på, på, så igen på en eller anden måde, så kommer vi tilbage til, at det har en dag Meningen med livet, det her med kaos og orden. Der er, der er noget, som gør, at når vi er i gang med en proces, hvor vi omdanner kaos til orden, så føles det enormt meningsfyldt. Og det føles rigtig godt. Og det føles godt, når man også er også kommet op på den anden side, hvor man har taget noget kære okay, og altså omdannet det til orden. Øh, og bagefter, så er det også tit nogle af de ting, som har føltes, altså hvor man kigger tilbage og siger, okay, det der, det var en meningsfuld oplevelse i mit liv, når der er noget, der har været virkelig kaotisk. Så vil jeg også gerne lige kommentere på det her, du siger med, øh, at man kan, vi kan arbejde på at blive stærkere i forhold til at modstå det her, der følger med. Og du skriver, jo derfor er det så vigtigt ikke at undgå kaos, men bruge det som en træningsbane til den virkelige kamp mod dragen. Altså for eksempel at miste en nær person eller noget andet. Og øh, det her det er noget, som jeg også har tænkt meget over igennem min karriere. Og det er jo faktisk enormt relevant at snakke om lige nu, når vi har sådan noget som corona og pandemi, og en troende økonomisk krise, der sandsynligvis kommer inden for den nærmeste fremtid og sådan noget. Fordi vi har jo haft det så godt de sidste mange år, altså siden den sidste krise i virkeligheden øh, der har det gået rigtig godt rent økonomisk i vores samfund og jeg har tit tænkt over det her med selvom jeg har synes der har været rigtig hårde perioder, også når jeg har bygget Saxis op og de her ting så, så har jeg stadigvæk altid haft i baghovedet, det her det er de gode tider, der er ikke økonomisk krise lige nu der, er, der, er, der er opsving, der er gang i økonomien. Øh, så det her, det er de nemme tider, det er de gode tider. Og du skal virkelig tage de her øh, udfordringer, der kommer som, for det første som at, det her det er piece of cake i forhold til, hvad du kunne have været udsat for. Det er en ting. Men en anden ting er, tag det som en, netop en træningsbane, eller en måde at forberede dig på til, når der virkelig sker noget, som er noget rigtig lort. Både mentalt og forbereder på Hvordan håndterer du Pressede situationer Hvordan bliver du bedre til At få ro på dig selv Og koncentrere dig om at løse Problemerne i stedet for at gå i panik mode øh, Men også Sådan rent lavpraktisk Hvordan løser du Problemer i din virksomhed For eksempel nu, nu er det jo det jeg har brugt Det meste af min tid på øh, De sidste mange år så det er jo meget den verden, jeg sådan øh, tænker. Øh, og der har jeg da tit, altså øh, der har jeg fundet nogle metoder efterhånden, hvor jeg ligesom kan sige, når men jeg ved, når vi har problemer, så har vi nogle værktøjer, vi kan tage og trække i i virksomheden. Vi har nogle ting, vi kan gøre. Vi har nogle håndtag, vi kan trække i, som jeg plejer at sige. Og hvis vi har været bekymrede, det kunne være for for likviditeten i vores virksomhed, altså hvor mange penge vi har på kontoen, så der har været perioder, hvor vi har haft meget lidt penge på kontoen, og folk er begyndt at blive bekymrede, så har jeg taget den her snak med mig omkring, prøv at høre, vi har alle de her forskellige håndtag, vi kan trække i, i forhold til likviditetsproblemer for eksempel. Vi har alle de her livliner, kan man også sige. Øh, vi har ikke brugt nogen af vores livliner endnu. Og det vil sige, vi er stadigvæk i en rigtig, rigtig god situation. Så tag det roligt. Så på den måde vil jeg give dig fuldstændig ret i, når vi møder kaos, øh, så får det første prøve at tænke over, hvor slemt er det her egentlig. Og så for det andet, det her med at prøve at se det som en mulighed for at lære, hvordan du håndterer de udfordringer. For du kan ikke undgå udfordringer i dit liv. Livet er hårdt, livet er en kamp øh, på mange måder. Øh, langt det meste af tiden i dit liv vil du være udfordret på forskellige punkter. Øh, og det er bedre at lære dig selv At håndtere De udfordringer Og omdanne kaos til orden End det er at prøve at undgå kaos Og prøve at undgå udfordringer Og det er desværre det som mange mennesker gør Og det gør to ting øh, Det gør at Deres problemer for det første ikke bliver løst Hvilket gør at deres problemer bare vokser sig større og større For de første problemer Der bare forsvinder af sig selv det problemer ofte gør, i stedet for at forsvinde, det er, at de vokser så større, hvis de ikke bliver løst. Øh, det er den ene ting. Og den anden ting er, at de her mennesker, som ikke løser deres problemer, eller går deres udfordringer i møde, de, de gør sig selv sværere, fordi at de ikke får øvet sig i at håndtere udfordringer. Nu har jeg en alarm, der ringer her. Fordi de ikke får øvet sig i at håndtere udfordringer. Øh, og fordi de ikke på den måde, hver gang du går imod noget, udfordring, kaos, whatever øh, du vil kalde det, så bliver du stærkere, så kommer du stærkere ud på den anden side. Øh, både fordi, at når du udsætter dig selv for stress, så reagerer din krop simpelthen ved at og gør dig stærkere. Det er derfor, du kan gøre dine muskler større ved at udsætte dem for stress. Det er derfor, hvis du har brækket en knogle, så bliver den stærkere der, hvor den er brækket. Altså når den vokser sammen igen, så er den faktisk stærkere der, hvor den har været brækket. Det er sådan, du er bygget, du bygget til, når du møder stress, når du møder udfordring, så vil din krop reagere ved at gøre dig bedre rustet til at håndtere det stress i fremtiden. Men også bare fordi, at når du går igennem noget, som er hårdt, så ved du bagefter, jeg kan godt håndtere situationer som det her Og så vil du være mindre bange For at håndtere de situationer i fremtiden Og det er derfor at den her heldige historie Som du også nævner Nick Den er så Så fundamental Det er derfor at den, den bliver gentaget Gang på gang på gang Det er fordi det er så grundlæggende En sandhed i livet At når du går igennem noget Som er hårdt Så bliver du bedre rustet til at håndtere det når du kommer ud på den anden side. Derfor er det noget af det mest heldemodige du kan gøre. Er at gå udfordringerne møde Og løse dem. Du skal være helten i dit eget liv. Og gå imod de her udfordringer. Gå imod det her kaos. Gå ind til dragen. Og tage imod den udfordring. Og jeg havde øh, dengang... Øh, noget af det, som faktisk hjalp mig nu. Den her video tror jeg bliver lidt lang. Men, øh, men jeg føler, at øh, det er nødvendigt at snakke om det her. Jeg prøver at gøre det kort, så får vi afsluttet. Lige et kort råd her til sidst. Noget, som har hjulpet mig rigtig meget i forbindelse med, når jeg har... Det kunne være, at jeg faktisk lige skulle gøre mig stor igen. Sådan. Noget, som har hjulpet mig rigtig meget, når jeg har øh, lavet Saxis øh, og også Capino, for den sags skyld. Men, men det var mest noget, jeg kæmpede med i starten. Jeg kunne godt blive rigtig, rigtig sådan bange eller bekymret for alle de her ting, som jeg ikke forstod eller ikke vidste noget om, for alting var nyt for mig på det tidspunkt. Øh, og det er enormt angstprovokerende at stå med så mange ting, som du ikke forstår, og du har partnere, som øh, forventer, at du skaber nogle resultater, og du har medarbejdere, som skal have en løn, og du skal også gerne selv have en løn på et tidspunkt. Og der er rigtig mange ting, der afhænger af, at du får styr på det her Du får, får, får nakket den her drage her ikke? Og du står og kigger på den her drage Og tænker fuck mand, Det er med en stor drage det der øh, Noget som mentalt hjalp mig rigtig meget Og det er faktisk noget som jeg har brugt Også uden for iværksætteri øh, Fordi det, det fortæller jeg også lige Fordi det er sådan en meget godt grundlag for Jeg har altid været bange for og gå op i øh, sådan nogle øh, vilde forlystelser. Det er jeg ikke længere, skal det siges. Fordi jeg har bevidst prøvet at håndtere den frygt, og prøve at gå imod den frygt, fordi på den anden side, så synes jeg også, at det, det, det virkede som noget, som jeg også kunne synes var rigtig sjovt at gøre. Så jeg har altid sådan, som barn prøvet at overvinde den der frygt for at gå op i en rutsjebane, hvor der var loops i, eller være i sådan en, du ved, de der der svinger sådan fra side til side, hvor den også drejer rundt sådan der, eller op i dragen i Tivoli, eller et eller andet. Det var enormt bange for, øh, som barn og som teenager og sådan noget, og, det, og gik bevidst efter at prøve at overvinde den der frygt. Og det som der til sidst, ligesom klikkede for mig, og fik mig til endelig at overvinde den der frygt, det var, at jeg fandt ud af, det jeg faktisk er bange for, det er, at jeg er bange for at dø. Jeg er bange for, at øh, der er en eller anden fejl i det her sæde, for eksempel, og at den her sikkerhedsbøjle, den springer op, og jeg flyver ud af den her forlystelse, og jeg dør. Det er faktisk det, jeg er bange for. Og den måde, jeg angreb det på, den frygt på, det var faktisk bare at forberede mig på at dø. Og det lyder sindssygt, men øh, altså, øh, det jeg, jeg faktisk tænkte, når jeg satte mig op i sådan en forlystelse, det var, jeg vil hellere dø, i den her forlystelse. Inden jeg vil. Øh, ikke. Prøve den her forlystelse. Og så dø af at få en tagsten i hovedet. For eksempel. Og så, så have været gået klip af at have prøvet den her forlystelse. Så, så, så jeg prøver ligesom at indse. Jeg kan dø når som helst. Så jeg kan dø mens jeg sidder på lokum. Og læser øh, en bog. Eller jeg kan dø af at en tagsten i hovedet, eller jeg kan blive kørt over en bil, når jeg går ud på gaden for at gå ned og handle toiletpapir. Hvorfor kommer jeg tilbage til toilettet hele tiden? Det ved jeg ikke. Nå, men, øh, men, men du forstår. Øh, så hvorfor er det, jeg prøver at beskytte mig selv imod at dø ved ikke at gå op i den her forlystelse? Berøver jeg i virkeligheden ikke bare mig selv for en oplevelse, som jeg kunne have haft og så kunne jeg alligevel have været død af for eksempel at få en tagsten i hovedet. Så jeg prøvede ligesom at forberede mig selv på at sige, hvis du dør i den her forlystelse, så er det okay. Fordi du, du var måske alligevel død i morgen. Men så har du i hvert fald fået den oplevelse med. Og det hjalp faktisk utroligt meget. Og hvis vi så skal komme tilbage til iværksætteriet så havde jeg faktisk lidt samme tanke omkring iværksætteriet, at jeg var sådan, at jeg vil hellere. Jeg vil hellere dø. Men have prøvet at skabe min egen virksomhed, og prøvet at få orden på alt det her kaos, der er foran mig, og prøvet at nakke den her drage her, end jeg vil øh, øh, bakke ud af det, fordi jeg er bange, og så øh, dø, mens jeg sidder på min sofa derhjemme. Jeg vil hellere dø i forsøget på at skabe noget, som er ekstraordinært, end jeg vil dø i, i et helt, helt almindeligt, røv, kedeligt øh, liv, hvor jeg har sagt nej til alle de farlige ting. Den tankegang har hjulpet mig ekstremt meget. Nu hvor jeg er blevet far, så har jeg svært ved at have den samme tilgang til det der med at dø. Fordi nu har jeg lige pludselig en datter, som er afhængig af mig. Øh, og derfor kan jeg ikke på samme måde ligesom sige, det er okay, hvis jeg dør nu. Fordi det synes jeg ikke er okay. Jeg vil meget gerne være der for min datter så lang tid som overhovedet muligt men nu har jeg jo så overvundet en masse ting ved at have den her tankegang, så nu er jeg jo ikke bange for at gå ud og starte en ny virksomhed for eksempel, fordi nu har jeg prøvet det, nu har jeg gået igennem alle de der mange udfordringer, der kommer, og jeg har fundet ud af, at jeg kan godt håndtere de udfordringer, der eventuelt kommer, og nu er jeg heller ikke bange for at gå op i forlystelser længere, og så videre og så videre. Øh, så det var bare lige for at prøve at runde af Og sige at det her det er sådan Det er en måde som jeg har tænkt omkring det her på Som har hjulpet mig rigtig meget Ved faktisk at angribe det her spørgsmål omkring At dø hvis, hvis det er du er bange for at dø Eksempelvis øh, Men det kan være alle mulige ting øh, Men jeg synes det her med at huske på At vi skal dø og vi kan dø når som helst Det kan hjælpe med Til at man tør lidt mere fordi det også minder dig om det her med Jamen prøv at høre Hvad fanden er det værste der kan ske ikke? Du skal alligevel dø en dag Og det kan være at du dør i morgen Så prøv det nu af mand Hop nu ud i den faldskærm Start den virksomhed øh, Slå op med den kæreste Hvis du har en lortekæreste øh, Giv den gas med at lave den fucking opgave på gymnasiet Der kan ikke ske noget ved det Du skal alligevel dø en dag Og det kan være det i morgen Og det kan også være at det ikke er i morgen så Det var det Jeg kunne godt tænke mig måske faktisk at snakke om døden I næste video Så prøv i forhold til dagens spørgsmål her øh, Så laver vi det lidt mere åbent end sidst For jeg synes måske det var lidt for snævert sidst Og også det måske lidt et mærkeligt spørgsmål Selvom I kommer med nogle rigtig gode svar Men det har jeg tænkt lidt over siden øh, Hvordan ser I på døden? Hvordan forholder I jer til døden? Eller hvordan forholder du dig til døden? Forholder du dig til døden overhovedet på daglig basis? Eller nogensinde? Tænker du nogensinde over, at du skal dø, eller at andre mennesker skal dø? Og hvordan forholder du dig til det? Prøver du at leve som om, at du kan dø når som helst? Og hvad vil det sige at leve på den måde? Eller tænker du aldrig nogensinde over døden? Har du ikke lyst til at tænke over døden? Er du bange for at tænke over døden? Er du bange for at dø? Hvis du er, hvorfor? Hvad tror du, der sker, når vi dør? Uanset hvad du sådan lige kommer på omkring døden, så prøv at skrive en kommentar omkring det, og så snakker vi om det i næste video. Så dagens spørgsmål er, hvordan forholder du dig til døden? Kan jeg redde rigtig godt? Vi ses i næste video. Hej.